gang. Men den optager stadigvæk. Det er bare nogle gange, så skal jeg bare lige trykkes på det. Nej, det var fordi, far, det kunne den overhovedet ikke. Nej, det er fordi, jeg er sensor. Nå, okay. Men du kan bare altid trykke på den der. Så kommer man nok til at være lidt mærkeligt med kæftene, men jeg trykker rundt for at se, om den kommer fra. Og så er der sådan en her. Sådan her. Det kan du også bare trykke. Ja, det har jeg også på den. Det er fint nok. Det er fint, mand. For det første, så skal du tage den her. Du sætter den sammen med den der. Sammen med den der. Du sætter den her over derovre. Du sætter den herovre. Derefter står så i væggen. Kan du gøre det? Så kan jeg have for det. Jeg skal finde. Bare så svær. Christian, du må ikke gøre det. Jeg fortæller lige en gang til. Du tager den her og sætter den herovre. Bare du sætter sammen med den der, så kører herovre. Den der siger du så det 3 i stedet for. Så kører den her herovre. Hvorefter du siger minus 3 i stedet for. Og så kører den tilbage der, så får du det her. Okay? Hvad har du? Så svarer du bare. Paudi af Stine.
Konkurrence, nemlig med Klub Sindssyg, og det er jo ikke, som Mathias Ejsted ikke er McDonald's, så skal Peter og Michael heller ikke være i Klub Sindssyg uden dem med. Så lad os byde velkommen til Peter og Michael. Det var sindssygt. Kom her, det er så 2014. Er du ready to be sindssygt for an hour? Are you ready to be sindssygt for 2 hours? Are you ready to be sindssygt for weeks? Are you ready to be sindssygt forever? Hvad så, Strandby? Er I klar til den vildeste dansekonkurrence nogensinde? Vi er ikke lige så til dans. Vi skal også bruge 3 lærer. Vi skal først bruge pumper, punto, vinning! Nu er ikke det eneste, så du også råbe pyramide. Og sidst men ikke mindst, Mette Isaksen! Men nu er det konkurrence, den skal også bruge nogle dommer. De kommer her. Når vi laver nu, så skal vi lære at gøre det sammen, samtidig. Ja, så gør det samtidig. Nu Michael, vi laver flyveren. Kom her. Magic lave det mest legendariske roti dansestil nogensinde. Kasten op i æblerne! Nu Michael, så vi laver Viku. Kom op. Og sidste dansetrin. Jeg gider ikke mere. Nu får lærerne hver 20 sekunder til at lave deres egen danserutine. Og så bliver de belønnet af dommerne enkeltvis. Vinnie, du starter. Så
Nå Mads, hvordan har du så med at vinde den her Ross Confi? Det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke, det var meget for det svar. Hvordan var din confi så? Udmærket. God gaver. Jo. Helt handlet om mig, det elsker du jo. Okay. Yes, nu går vi videre til mere sukkersyge del af vores nominerede. Og de nominerede til årets par er Anton Larsen og Laura Christensen. Dine Christensen og Jeppe Snøberg. Og Katty Vive og Silas Grønbø. Og vinderen af årets par er Katty Vive og Silas Grønbø. Først, jeg glemmer jer lidt. Jeg har et spørgsmål til publikummet. Skal jeg ikke se et lille kys? Silas, jeg har et spørgsmål til dig. Hvorfor var det, at du faldt for Katja? Ja, nu skal I se. Prøv at se her. Katja, hun har simpelthen en mega... Hvordan går det så med de der damer? Helvede til. What? Er du ikke knaldperle? Okay, jeg løber bare. Hvor mange har lagt nedover? Et hav. Super perfekt. Så må du ned og fortsætte, det er problemet. Ja, det er max fedt. Nå, så skal vi gøre med årets Jeg troede, jeg fik. Og de nominerede til denne pris er The One and Only Sleep. Hvordan har det så med den her pris her, eller? Ja, det er jo ikke nogen pris, ja. Det er skubbet. Det er lidt skubbet, ja. Men vi har faktisk lavet lidt, fordi vi har jo en gave til dig. Du står endda med den i hånden. Kan du ikke prøve at pakke den op, så kan du se, hvad står i? Kan du prøve at sige mikrofonen, der står? Der står en idé, ja. Jeg tror, det er så har vi en sidste pris, der skal uddeles, som i hvert fald er meget eftertragtet blandt lærerne, sjovt nok, som er årets lærer, og de nominerede er Helle Voldborg Nielsen og Jens Bjerg Eliette Svendtorp, og sidste nominerede er Vicky Skiveren og Per Bønker.
stemmer. Det er jo i hvert fald det, som er. Nogle af Peter, som går i hallen, hvor der skal spilles lærker.